Det her, det er Helge. Han er lige knap 4 år. Og i dag, der vil han gerne være med til at vise jer, hvor mange skridt vi kan tage, fra vi har lært vores unge heste at longere, til vi sidder på ryggen af dem og kan begynde at snakke om at ride. Det har vi taget lidt video af, og det kan I se her. En af de ting, jeg tænker over, når jeg tillader unge heste, det er ikke at være alt for forsigtig. Og med det mener jeg selvfølgelig, at jeg skal passe på min egen sikkerhed og tage mine forholdsregler, så vi ikke kommer ud i nogle tossede situationer. Men jeg mener forsigtig i forhold til hesten. Det er blandt andet også derfor, jeg lærer ham, at jeg godt kan stige op i stigebollen fra jorden. Og selvom jeg godt ved, at det ikke er så sundt for hans ryg, at jeg gør det rigtig mange gange, så betyder det alligevel for mig, at jeg ved, at han er vant til, at sadlen rykker lidt rundt op på ryggen, og min vægt kan komme lidt fra den ene side og den anden side. Og det betyder, at hvis han skulle komme i en situation, hvor han bliver usikker, eller løber lidt, eller springer lidt frem, eller måske kommer til at slå med et bagben, at så... tak for hjælpen. At så bliver han ikke bange for mig, fordi han er vant til, at der kan rasle lidt rundt op på ryggen. Og på den måde undgår jeg en potentielt farlig kædereaktion, hvor han bliver rigtig forskrækket for rytteren. Det er blandt andet også derfor, at jeg aldrig kunne finde på lige så stille at lægge mig op på en hest, uden at den nærmest har opdaget mig. Fordi hvis den så bliver rigtig forskrækket, når den opdager mig, så har jeg altså en rigtig, rigtig farlig situation. Så ikke alt for forsigtig. Hesten er ikke lavet af glas, de må gerne mærke os. Men vi skal selvfølgelig tænke over, hvad det er, vi gør, sådan så vi hele tiden har sikkerheden for øje.